Vi er nu ankommet til det område, der hedder udvikling. Og under udvikling, der kan jeg igen se alle de søgeord, jeg har gemt. Nu prøver jeg at søge på WordPress, som jeg gjorde i den forrige video. Jeg klikker mig ind på WordPress dansk. Og herinde, der kan jeg følge mit søgeord måned efter måned. For eksempel kan jeg sige 2014 marts. Hvad er der forsvundet siden den forrige måned, det vil så sige februar 2014. Der kan jeg for eksempel gå herop og sige, der er 6 søgeord, der er forsvundet siden februar 2013. Der er 137 søgeord, der er ingen ændringer i. Og der er kommet 5 nye i marts. Det kan jeg så vælge at klikke her og sige, fint, jeg vil egentlig gerne se, hvad er det for nogle nye søgeord, der er kommet til i marts. Så jeg klikker her. WordPress dansk hjælp, WordPress dansk installation og hvad vi nu ellers har hernede af. Men jeg kunne egentlig også godt tænke mig lige at se, hvad er der egentlig forsvundet af søgeord siden februar. Så jeg klikker her. Og her får jeg så en oversigt over de søgeord, der er forsvundet fra februar til marts. Og igen kan jeg klikke her og sige, hvilke af dem har både været tilgængelige i februar og marts 2014. Så igen et fantastisk godt værktøj til at se, hvad er det egentlig, der ændrer sig fra måned til måned. Hvad er det, jeg skal satse på, når jeg skal lave søgemaskineoptimering, når jeg skal lave AdWords, og i det hele taget prøve at forstå det sprog, mine kunder bruger. Hvad er det, de søger efter i de pågældende måneder.